I Sklerosforeningen? Det kan jeg ikke taget godt være. tilløb til at blive frivillig i Sklerosforeningen. Nu kommer Vendel her. Hvad så? Du skal lige sige hej til... Nå! Godmorgen. Godmorgen. Yes, I kører noget skiftehold her. Ja, det er mig, der er nattevagten. Ja. Men så er det også, at det starter jo snart. Har du sovet siden kl. 9, det er løgn, har du ikke? Jo, jeg har været i seng cirka der. Jeg er klar over, hvor mange timer siden det er. Det er over 8 timer siden. Ja, skal jo køre hele natten igen, jo. Ikke? Jo. Nå. Undskyld, vi er væk der. Ja, men det kan jeg. Ja. Jeg er oppe igen. Hvornår tager du over? Jeg tror, jeg var på kl. 21 efter. Okay. Super. God vagt. Jo, i lige måde. Ja, tak. Hvad nu? Jeg kan simpelthen ikke, det er det sjoveste, der nogensinde kommer til at ske med hele det. Jamen, det er bare, altså, det er bare så sindssygt, det der lige skete. Du fatter det ikke, du... Bunja, der var de 5 giftede substitute og Red Bull. Ærligt ikke, jeg vil også virkelig sige... Hvad var det i går? Det var det, der skulle vi høre på nemlig. Ja, det var 16,5. Ja, jeg skal bare lige have den her på. Okay. Yes. More than that, like 5 seconds maybe. Okay. I mean, how much away are you from your monitor anyway? You know, because. What do you mean, how much away? No, I mean like for. Kom igen her. Flot. Yes, skifter ben hver gang. Mange af dem, der godt kan lide dig og følge dig, er jo under 18. Det ved jeg sgu ikke. Du ved ikke, om der er seere og lytter, der er under 18. Du har ikke på Fornøjelse. Altså bro, jeg tilter, jeg gør, altså. Jeg fucking siger til Simon, dude, altså, vi skal lave det der fis, og så fucking presser han mig, altså. Rasmus, er du klar på nogle hurtige betragter? Ja. Er det der? Hvem er det der? Legit. Hallo, bro, umuligt. Hvem er det der, dude? Hvem er det der? Hallo, hvad fuck? Hvem er det? Hvad fuck er det, der foregår lige nu? Legit, jeg vidste... Dude, turn me up! Hey, kom! Er det drøjer i midten? Drøjer i dinosaurer! Kan man stadig øve mig? Jeg har kørt hende ordentligt rundt i træningen. Jeg